Har du nogensinde undret dig over, hvad der sker med din sjæl i de øjeblikke, hvor du glider ind i søvnen? Carl Jung, en af psykologihistoriens mest dybdegående tænkere, mente, at netop her, i det tyste skift mellem bevidsthed og drøm, findes en skjult kraft, som kan forme vores indre verden. Jung sagde engang: det vi modstår vedvarer, det vi accepterer forvandler sig. Disse ord bærer en hemmelighed, der kan ændre, hvordan vi nærmer os vores liv. Når vi falder i søvn med frygt, vrede eller skyld, planter vi frø i vores underbevidsthed, som vokser til nye former for indre konflikt. Men når vi overgiver os til accept, taknemmelighed og tillid, åbner vi døren til heling og indre omstrukturering. Forestil dig et øjeblik, at din bevidsthed er som en have. Hver tanke og følelse, du bærer med dig til søvnen, er som en frø, der synker ned i jorden. Om natten arbejder jorden stille, skjult for øjet, og hvad der er sået, vil uvækkeligt vokse. Hvad planter du lige før du lukker dine øjne? Vi tror ofte, at forandring kræver store ord og komplekse handlinger. Men Jung lærte os, at det er intensiteten og ægtheden i vores følelser, ikke ordets kompleksitet, der taler til det ubevidste. Søvnen er en hellig bro, hvor vores sande selv lytter mere til en ærlig hvisken, end til 1000 højt råbte løfter. I dag vil jeg dele noget ekstraordinært med dig. En praksis, som Jung selv ville have anerkendt som en vej til indre forvandling. En række på 7 enkle ord, som, når de hviskes med nærvær før søvnen, kan ændre, hvordan du drømmer, hviler og lever. Forestil dig, at disse ord er små gyldne nøgler, der åbner døre i din sjæl. De behøver ikke være tunge eller fyldt med intellektuelle ambitioner. Tværtimod, de virker, fordi de taler et sprog, som sjælen forstår. Et sprog af følelse, intention og dyb tillid. I de næste minutter vil vi sammen gå ind i denne skjulte verden, udforske, hvordan vores indre landskab kan forvandles gennem enkelhedens kraft. Du vil opdage, at det du hvisker til dig selv lige før du glider væk, ikke blot påvirker dine drømme, men dit livs retning. Så lad os begynde rejsen mod sjælens natlige have, hvor 7 ord venter på at blive plantet. Når vi nærmer os søvnens rand, glider vi ind i en tilstand, hvor grænserne mellem det bevidste og det ubevidste opløses. Det er her på tærsklen mellem vågenhed og drøm, at vi får adgang til en skjult dimension af os selv. En dimension, som Carl Jung beskrev som en kilde til både vores lidelse og vores helbredelse. Det ubevidste skaber ikke noget ud af ingenting. Det arbejder med det materiale, vi giver det. Tanker, følelser, billeder, forestillinger. Hver gang vi bærer en følelse med os ind i søvnen, hvad enten det er angstens kolde greb eller håbets varme hånd, sår vi en impuls, som det ubevidste vil nære natten igennem. Forestil dig et dybt hav under din bevidste tanke. Om dagen styrer vi vores skib med vilje og valg, men om natten synker skibet, og havets strømme tager over. Hvilke strømme flyder i dit indre? Hvilke kræfter vil bære dig, når du giver slip? Mange undervurderer, hvor modtageligt sindet er i disse sidste øjeblikke før søvnen. Vi tænker, at dagen slutter, men i virkeligheden åbner en ny, mere subtil proces sig. En proces, hvor dagens sidste tanker bliver morgendagens grundstemning. Jung mente, at i denne skrøbelige overgang kunne vi vælge at samarbejde med vores ubevidste, i stedet for blindt at blive trukket af gamle mønstre. Det er som at lægge en besked i en flaske og kaste den i havet, velvidende, at havet vil læse den og svare. Når vi gentager enkle, fyldte ord lige før søvn, planter vi dem i denne dybe jord. Det er ikke mængden af ord, der betyder noget. Det er følelsen bag dem. En ærlig hvisken, fyldt med accept eller håb, kan ændre hele nattens indre landskab. Tænk over dette. Hvis dine sidste tanker før søvn er præget af vrede, selvkritik eller frygt, hvad tror du så din underbevidsthed vil arbejde med? Men hvis du i stedet vælger ro, kærlighed og overgivelse, hvilken indre verden vil så spire? Carl Jung beskrev drømme som budbringere fra de dybeste lag af sjælen. Hvad vi sender ind i søvnens rige,
vender tilbage i drømmens form, som varsler, helbreder eller spejler vores sande tilstand. Og måske vigtigst af alt, dette øjeblik før søvnen er et sjældent rum, hvor vi ikke behøver at forklare os selv med ord eller rationelle tanker. Her taler vi det ældste sprog, vi kender. Hjertets sprog, følelsens sprog, acceptens sprog. Lad os nu se nærmere på, hvad der sker, når vi ubevidst bærer byrder som frygt, vrede og skyld med os ind i denne skrøbelige overgang. Når mørket falder på, og dagen slipper sit greb om os, bliver vores indre stemmer højere. Tanker, vi har undertrykt gennem dagens aktivitet, trænger sig på. Frygt, vrede, skyld. De klamrer sig til vores opmærksomhed som skygger, der nægter at blive ignoreret. Jung forstod, at det, vi ikke konfronterer i os selv, vender tilbage i natten, ikke for at straffe os, men for at blive set. Tænk på en almindelig aften, hvor du har båret stresset fra arbejde hjem. Du lægger dig i sengen, men i stedet for at give slip, begynder tankerne at køre i kreds. Du gennemgår samtaler, du burde have håndteret anderledes. Opgaver, du ikke nåede, frygter konsekvenser, der måske aldrig kommer. Hver af disse tanker efterlader et aftryk i din sjæl. Hvis vi adlyder disse negative impulser, hvis vi falder i søvn med vrede brændende i brystet eller skyld nedsunket i vores mave, graver vi en endnu dybere grøft i vores indre landskab. Vores underbevidste sind forstår ikke ironi eller forsvarsmekanismer. Det arbejder med det, vi føler. Det, vi nægter at slippe, bliver til fundamentet for næste dags tanker og handlinger. Mekanismerne, der beskytter os om dagen, rationalisering, fornægtelse, projektion, smuldrer i søvnens grænseland. I denne nøgne tilstand viser vores indre sandhed sig uden masker. Jung kaldte dette møde med de mørke sider af os selv for skyggearbejdet. Ikke for at fremmane frygt, men for at opfordre til bevidstgørelse og accept. Mange tror, at det bedste er at ignorere disse følelser, skubbe dem væk med underholdning eller udsættelse. Men det, der undertrykkes, bliver ikke forvandlet. Det venter blot i mørket på en ny chance for at blive hørt. Hver nat giver os en mulighed, ikke for at bekæmpe disse følelser, men for at omfavne dem uden dom. Forestil dig, at skyld, vrede og frygt er børn, der banker på din dør i mørket. Jo mere du ignorerer dem, jo højere skriger de. Men hvis du åbner døren og lytter, vil deres råb forvandle sig. De ønsker ikke at ødelægge dig. De ønsker at blive forløst. Hvis vi i stedet for at fornægte vores negative følelser møder dem med accept, tager vi det første skridt mod heling. Ikke ved at forsvare os selv, ikke ved at forklare os selv, men blot ved at være til stede med det, der er. Når vi bringer opmærksomhed og kærlighed til det, vi normalt vil flygte fra, begynder forandringen. Og det er netop i denne åbenhed, i denne blide overgivelse, at vi forbereder jorden for noget nyt at vokse. Når vi lærer at møde mørket uden frygt, åbner vi pladsen for lyset at træde frem. Lad os nu gå videre til, hvordan accept og overgivelse før søvnen kan blive vores stærkeste redskaber til indre forvandling. Når vi ophører med at kæmpe imod vores egne følelser, og i stedet læner os ind i dem med åbenhed, træder vi ind i en dybere form for heling. Carl Jung forstod, at sand transformation ikke kommer fra modstand, men fra en radikal accept af det, vi finder indeni. Accept er ikke det samme som resignation. Det er en levende, aktiv tilstand, hvor vi tillader os selv at være, præcis som vi er, uden flugt eller forsvar. Forestil dig, at dine følelser er som bølger i et hav. Når du kæmper imod dem, bruger du al din energi på at holde dig oven vande. Men hvis du giver slip og flyder med strømmen, bærer havet dig videre. Accept er at lære at flyde uden frygt, selv midt i stormen. Jung så overgivelse som en hellig handling, ikke en svaghed, men en modig tillid til, at det ubevidste bærer en visdom, vi ikke altid kan forstå med det rationelle sind. Når vi overgiver os til søvnen med følelser af tillid og taknemmelighed, sender vi en besked til vores indre verden. Jeg er klar til at samarbejde med det, der vil hele mig. Det ubevidste reagerer ikke på lange forklaringer eller intellektuelle argumenter.
Det reagerer på følelsernes dybde og ægthed. Derfor kan en simpel handling, som at lægge hånden på hjertet og sige tak, selv efter en svær dag, åbne døre, som timevis af mental analyse aldrig kunne. Når vi vælger at falde i søvn med accept og overgivelse, begynder en subtil forvandling. Vores indre forsvar blødgøres. Skyggebilleder, der tidligere syntes truende, mister deres skræmmende kraft. Vi træder ud af kampen og ind i en dans med os selv, hvor selv det, vi frygtede mest, får lov at blive set og rummet. Det er ikke en hurtig proces. Som en vin, der modner i mørket, kræver denne heling tid, nærvær og gentagelse. Men hver nat, hvor vi vælger kærlighed frem for frygt, styrker vi nye stier i vores indre landskab. Accept og overgivelse er som at åbne et vindue i et rum, der længe har været indelukket. Luften forandrer sig ikke øjeblikkeligt, men langsomt, næsten umærkeligt, begynder friskheden at sive ind, og med tiden bliver hele rummet forvandlet. Det er med denne tilgang, med denne blide, vedholdende hengivelse, at vi forbereder os på at tage imod de 7 ord, der virker som symbolske frø for dyb indre forandring. Lad os nu åbne døren til den praksis, hvor 7 enkle ord kan så helbredende kraft i din sjæl, nat efter nat. I det stille øjeblikke, hvor bevidstheden slipper sit tag, og sjælen begynder sin rejse ind i drømmens land, har vi mulighed for at plante frø, der kan forvandle hele vores indre liv. Carl Jung forstod, at symboler og enkle handlinger, når de blev udført med intention og nærvær, havde kraften til at omforme vores dybeste lag. Derfor er det ikke kompleksiteten i ordene, der betyder noget, men det hjerte, vi lægger i dem. Og netop her træder de 7 ord frem som små nøgler, hver med evnen til at åbne en ny dør i vores ubevidste El Fogadom, Hogi Maskep Eljek. Jeg accepterer at leve anderledes. Valastom er nygot pihenest. Jeg vælger fredelig hvile. Ingen dem. Hogi alajop jøjøen hosam. Jeg tillader det bedste at komme til mig. Disse sætninger, født ud af en dyb forståelse for sindets sprog, fungerer som symbolske frø, når de gentages før søvn. De er ikke kommandoer, ikke krav, men blide invitationer, sendt med kærlighed til det dybeste lag af din væren. Når du langsomt, med fuld tilstedeværelse, gentager disse ord 3 nætter i træk, begynder en proces, som ikke kan måles med det samme, men som mærkes som en stille ændring i drømmenes landskab, i den måde kroppen slapper af på, i den måde hjertet åbner sig for livet. Tænk på det som at plante 7 små lys i mørket. De første nætter kan mørket stadig synes tæt tungt. Men et lys, selv det mindste, ændrer alt. Og når flere lys tændes, begynder natten selv at skifte karakter. Det afgørende er ikke perfektion. Det afgørende er nærvær. Når du udtaler ordene, lad din krop slappe af. Lad dit hjerte åbne sig. Føl vægten af dine dage lette. Tillad en blid forventning om, at noget godt er på vej, selvom du endnu ikke kan se det. Der vil være aftener, hvor sindet modsætter sig. Hvor gamle mønstre forsøger at trække dig tilbage i bekymringens labyrint. Men hver gang du vælger at vende tilbage til disse enkle ord, uanset hvor træt du føler dig, uanset hvor meget støj der er i dit sind, sender du et klart signal til dit ubevidste. Jeg vælger at plante noget nyt, og natten lytter, sjælen lytter. Over tid bliver disse ord ikke bare sætninger, du hvisker i mørket. De bliver en del af dig, en ny rytme i dit indre liv. Så i nattens stille øjeblik, når verden udenfor forsvinder, hvisk disse ord til dig selv, som du ville hviske et løfte til en elsket. Gør det med blidhed, med tillid, med tålmodighed. For hver gang du gør det, nærmer du dig en indre transformation, som vil blomstre i sin egen tid, som alt, der vokser fra ægte kilder. Nu bevæger vi os ind i, hvordan denne praksis ikke blot ændrer vores nætter, men bliver en del af en større proces, som Jung kaldte sjælens alkymi. Når vi træder ind i nattens dybe tavshed med en vilje til at lade noget nyt vokse,
påbegynder vi en proces, som Carl Jung beskrev som en indre alkymi. Ligesom de gamle alkymister forsøgte at forvandle bly til guld, er sjælens alkymi en stille bevægelse, hvor smerte, frygt og begrænsning smeltes om til visdom, kærlighed og frihed. Denne forvandling sker ikke gennem kraft eller kontrol, men gennem en subtil modtagelighed. Hver gang vi nærmer os søvnen med accept og tillid, bidrager vi til denne indre proces, hvor gamle mønstre nedbrydes og nye spirer bryder frem. Forestil dig, at hver negativ tanke, der tidligere dominerede dine aftener, nu langsomt begynder at miste sin magt. Ikke fordi du kæmper imod den, men fordi du har valgt at bringe lys ind i mørket. I alkymiens sprog vil man sige, at den mørke masse er blevet opvarmet af en indre ild, ikke en ødelæggende ild, men en forvandlende flamme. Jung forstod, at vores bevidste sind kun er en lille ø i et stort uopdaget hav. Når vi arbejder med dette hav, især i de sarte øjeblikke før søvn, begynder det at samarbejde med os på måder, vi måske først fornemmer gennem drømme, følelser af uventet ro eller en ny blidhed mod os selv. I denne proces spiller vores indre modsætninger en central rolle. Det maskuline og det feminine i os, anima og animus, søger balance og integration. Ved at åbne os for accept, tillader vi disse kræfter at nærme sig hinanden, ikke som fjender, men som partnere i en dans, der bringer os tættere på helhed. Mange bemærker, at når de arbejder bevidst med deres sind før søvn, ændrer deres drømme sig. Mareridt, der før virkede troende, mister deres skræmmende ansigt. Symboler dukker op, vand, lys, veje, fugle, og hvert symbol bringer en besked fra sjælens dybeste lag. Ikke en besked, der nødvendigvis skal analyseres, men en, der skal mærkes og modnes i hjertet. Denne nattens alkymi kræver tålmodighed. Ligesom en vin ikke kan fremskyndes, kan indre forandringer heller ikke presses frem. De vokser i mørket, stille med den rytme, som følger sjælens egne love, ikke egoets krav. Men hver aften, hvor du vælger at tage ord af accept, hvile og tilladelse, styrker du denne proces. Du bliver ikke længere en fange af fortidens mønstre, men en alkymist, som med blidhed og mod forvandler selv de tungeste følelser til guld. Og når denne indre transformation begynder, bliver selv de små ydre handlinger farvet af en ny klarhed, en ny blødhed. Det indre arbejde udstråler i alt, hvad du rører ved, uden at du behøver at forklare eller bevise noget. Lad os nu se, hvordan du kan styrke denne proces yderligere med enkle, praktiske handlinger, som forbereder sindet og kroppen på at modtage nattens gaver. For at de 7 ord kan trænge dybt ind og virkelig så deres frø i dit indre, er det vigtigt at skabe et rum, hvor sindet og kroppen kan åbne sig uden modstand. Små, bevidste handlinger før sengetid kan gøre hele forskellen i, hvordan ritualet virker i dig. Det første skridt er at skabe et ydre rum, der afspejler det indre ønske om fred. Et mørkt, roligt værelse uden forstyrrende lyde hjælper sindet til at slippe dagens spændinger. Ligesom en blomst ikke åbner sig midt i stormvejr, har sjælen brug for stilhed for at folde sig ud. En enkelt gestus kan være at dæmpe belysningen en time før sengetid. Menneskets nervesystem reagerer på lys, og når mørket stille sænker sig, begynder kroppen naturligt at producere signaler om ro. Duft kan også være en stille allieret. En diskret aroma af lavendel eller sandeltræ kan hjælpe sindet med at forankre sig i nuet. Men vigtigere end omgivelserne er den indre tilstedeværelse, du bringer til ritualet. At udtale ordene mekanisk som en rutine bærer ikke den kraft, som ægte nærvær gør. Lad hver sætning være som en dråbe, du bevidst lader falde i din indre brønd. En hjælp kan være at lægge hånden på hjertet eller maven, mens du hvisker ordene. Denne berøring forankrer kroppen og følelserne sammen og gør intentionen mere levende. Tillad dig selv at trække vejret dybt imellem hver sætning, som om du planter hvert ord i din egen jord. Nogle aftener vil sindet måske
Forsøg at aflede dig, fylde dig med tanker, lister, bekymringer. Når det sker, vend blidt tilbage til ritualet, uden at dømme dig selv. Ritualets kraft ligger netop i denne blide insisteren, i viljen til at komme tilbage til nærværet igen og igen, som man vender tilbage til en kær vens stemme i mørket. Et andet lag af støtte kan være en enkel journalføring før ritualet. Skriv 3 ting, du er taknemmelig for den dag, uden at analysere dem for meget. Denne øvelse tuner sindet ind på taknemmelighedens frekvens, hvilket gør det lettere for de 7 ord at finde frugtbar jord at lande i. Det er vigtigt at forstå, at dette ikke er endnu en præstation, endnu en opgave på en liste. Det er en gave, du giver dig selv. En blid åbning mod noget større, som allerede venter på dig under overfladen. Når du med tiden integrerer disse små handlinger i din aftenrutine, vil du opdage, at søvnen bliver dybere, drømmene klarere, og dagen, der følger, mere gennemstrømmet, er en stille, uforklarlig styrke. Og nu, som natten langsomt kalder, lad os vende os mod afslutningen på denne rejse, hvor vi samler trådene og ser den større vision, der er vokset frem. Når vi ser tilbage på denne rejse ind i nattens stille dybder, står en enkel sandhed lysende klar. Det vi bærer med os til søvnen, former ikke blot vores drømme, men langsomt også den måde, vi eksisterer i verden på. De 7 ord er mere end blot sætninger. De er levende frø, som når de plantes med nærvær, kan forvandle det indre landskab ordløst og uundgåeligt. Carl Jung mindede os om, at sjælens heling ikke kræver store dramaer, men opmærksomhed på de små, næsten usynlige overgange. Det øjeblik, hvor du vælger accept frem for kamp. Det åndedrag, hvor du slipper behovet for kontrol. Den hvisken, hvor du vælger at tro på en mulighed for noget bedre. Helingens kraft ligger ikke i ordenes længde eller i deres grammatiske perfektion. Den ligger i din vilje til at åbne dit hjerte, selv når sindet råber imod. Den ligger i din evne til at tro på, at selv i mørket arbejder noget for dig, former dig, bringer dig tættere på den du allerede er, bag alle masker og historier. At vælge at hviske disse ord, nat efter nat, er en handling af stille mod. Det er en måde at sige, jeg giver slip på den gamle fortælling. Jeg tillader noget nyt at gro i mig. Jeg vælger at samarbejde med mit eget ubevidste, i stedet for at kæmpe imod det. I begyndelsen vil forandringerne måske være så fine, at du næsten ikke bemærker dem. En anelse mere ro ved opvågnen. En drøm med et strejf af håb, hvor der før var uro. En pludselig tilgivelse, hvor der før var bitterhed. Men som tiden går, vil disse små skift samle sig, som dråber, der langsomt fylder en skål, indtil en ny virkelighed træder frem. Husk, at du ikke behøver at forstå hele processen for at stole på den. Som et frø, der ikke behøver at kende jordens hemmeligheder for at spire, kan du tillade dig selv at vokse i tillid og tålmodighed. Så når du i aften lægger dig til hvile, husk, du står ved en dør, der fører ind i sjælens dybeste kamre, og med enkle oprigtige ord kan du træde ind og lade din indre have blomstre i mørket. Hvisk ordene med kærlighed. Lad dem være det sidste, du sender ud i natten, og lyt derefter til den tavse respons, som kommer fra det sted i dig, der altid har kendt vejen hjem.